Hej, Søren Reif her, og i dag skal vi snakke lidt om gear, grej, guitar og hvordan jeg egentlig får de toner, jeg spillede på gitaren her, hvordan de kommer igennem kablet, gennem forskellige ting, og hvordan de kommer ud og ligge på YouTube, sådan at du har mulighed for at lytte lidt til det. Allerførst lige et par ord om min guitar. Det er en PRS, og modellen hedder 513, og det hedder den, fordi der er ligesom fem pickupper her. De her to kan virke både som single coil og som humbuckers, men der er i hvert fald fem pickupper her, som kan kombineres i 13 forskellige udgaver. Det vil sige, at den både kan lyde meget single coil og strat-agtig, til at den kan lyde mere vintage humbucker, til at den kan lyde mere modern humbucker. Det hører man nok mere, når man, hvis jeg nu sætter noget skrald på her. Og den anden type humbucker. Så single coil. Jeg er sådan typen, der godt kan lide at følge mig hjemme på en guitar, og det tager altid lidt tid lige før jeg lander på den, så jeg trives ikke så godt med at have en Tele til noget, og en Strat til noget, og en Gibson til noget tredje, og skifte mellem dem fra det ene nummer til det andet. For mig fungerer det bedre med at have én guitar, som der så er meget alsidighed ved, og det er derfor, jeg har valgt den her. Fra den, så går jeg ned i mit pedalbræt, og det første, jeg går ind i, er bufferen her. En buffer plus for Empress. Den gør flere ting. Det, som jeg vil pointere som det vigtigste lige her nu, det er, at den får ligesom signalet, når det har været igennem alle de her pedaler, til at lyde stort set, ligesom hvis jeg kørte gitaren direkte i min amp. Jeg har brugt rigtig lang tid på at vælge den her guitar, vælge forstærkeren, så derfor vil jeg gerne have, at der går så lidt af det originale signal tabt som overhovedet muligt. Det hjælper en buffer med. Jeg har skrevet meget mere om den her buffer på min blog, så hvis du er utålmodig omkring, at jeg får lavet en video med den, så er der i hvert fald noget på min blog, du kan gå ind og læse om den. Derudover så bruger jeg den til at kunne, hvis jeg har et niveau, at så kan jeg hæve niveauet her, sådan at det er den, der gør, at jeg har et rytmeniveau, og den, jeg har et soloniveau. Det er der, jeg skifter mellem de to ting. Fra bufferen, så kører jeg over i min wah. Wah'en er den første pedal på kæden, den første effektpedal på kæden, kan man sige. Efter wah'en, så kører jeg over i først plexidriven her fra Warbler, som er sådan en, det er tanken, at den skal minde om en Marshall-type overdrive, og det er rigtig fed, fordi den både er, den kan være, nu sætter jeg den til moderne humbug-mode her. At den kan være sådan godt fyldt i det, og så kan den også være mere transparent. Og den er meget modtagelig for volumeinput. Og så udover at den har nogle aktive tonekontroller her, så har den også en pregain, som skal fungere lidt som hvis du har en tube screamer, som du sender ind i den her, så den bliver sådan lidt mere nasal og mere gennemtrængende. Mere gennemtrængende, hvis jeg starter med at skrue op, ikke? Efter den, så har jeg en anden overdrive fra Warbler også, den hedder Euphoria. Den har jeg valgt, for den er super ufarvet, kan man sige. Den lyder rigtig meget. Rigtig meget som en guitar i amp'en, men bare med lidt skrald på. Og så den er ligesom den anden, hvis ikke mere, så er den endnu mere modtagelig for, hvor hårdt og blødt jeg spiller. Igen med ego. Og så til
Og så kan jeg lige smide Tube Screamer-agtige ting ind i den. Efter det, så har jeg en kompressor, også fra Empress, som jeg kan lide af flere grunde. Dels fordi den igen farver lyden ekstremt lidt. Og så er der to andre super fede ting ved den. Det ene er den her mix-knap, der gør, at man kan lave det, der hedder parallelkomprimering. Så jeg hele tiden kan have noget af mit originale signal med, og så kan jeg blande det med noget komprimeret, så jeg får noget mere fylde på den lyd, eller på den måde. Den anden super fede ting ved den er, at der er rigtig meget lys i den, så man føler, man får meget for pengene. Ej, der er meget lys, så du kan se, at hvor meget du sender ind, og du kan se, hvor meget den komprimerer. Det synes jeg godt kan være lidt svært, hvis man ikke er sådan super nørd og gennemskue, hvad er det egentlig, den gør, hvornår tager den fat, og hvor meget tager den fat, og alt sådan noget. Der hjælper den her rigtig, rigtig godt. Efter kompressoren, så ryger jeg over i volumepedalen, der sidder herover. Og efter volumepedalen, så går jeg tilbage igen i min buffer. Så det er ligesom, den tager vare på alle de ting. For bufferen, hvor jeg så kan, som sagt, hæve til solniveau, går jeg op i den her Mobius for Strymon, som er sådan en phaser, chorus, tremolo, multi-effekt, på den måde, som kan programmeres. Det er sådan en chorus-agtig type. Hvis jeg nu lige lægger den ikke, hvor ligger den? Den ligger måske her. Ja, slow chorus. Så det er en anden chorus, som er sådan lidt mere læslig, hvor man så... Den har rigtig mange forskellige ting nu, men det vil sige, at man kan måske lave sådan en. Man kan lege lidt orgel-læslig, hvis man har lyst til det, og man kan bruge den til tremolo og... Ja, den kan så meget. Den er super, super fed. Og farver heller ikke lyden, når den ikke skal. Efter den, så går jeg stereo ud af den. Stereo ind i Strymon Timeline, som er en delay. Fantastisk delay, som... ja, igen, man kan snakke rigtig mange timer om sådan nogle ting. Igen, den farver ikke grundlyden, og den har sindssygt mange muligheder og kan programmeres. Så har jeg sådan en lille switch til den her, som egentlig svarer til de her tre knapper, men hvor jeg enten nu har sat den op til den her, den styrer, så jeg kan tabbe delay-tiden ind på den her. Og så her, der skifter mellem presetsen hernede, der tabber jeg her, og så går jeg preset ned eller preset op her. En af de ting, nu kan I se, der står doggy i det her display der. Jeg kan godt lide langt delay, men så er det så dynamisk går den ned, mens jeg spiller. Tænk, hvis jeg satte den på, skulle man også høre det. Sådan at det ligger meget langt nede, når jeg spiller, og så kommer det i pauserne mellem fraserne, så kommer det op. Det kan jeg rigtig godt lide. Og så efter den, så sidder der en Big Sky, også for Strymon, som er deres rumklang. Lige nu har jeg sådan et kort preset til. Sådan nogle rytmeting. Her er det lidt længere. Og så her, der er sådan det helt store sovset, men der er igen tusindvis af presets i den her. Måske lidt kompos, og så måske lidt delay. Normalt, når jeg laver de her ting til YouTube, så bruger jeg ikke dem her, når jeg indspiller, fordi så går jeg mono ind på indspillingerne, og så i stedet for lægger jeg noget rumklang og delay på bagefter, som gør, at det bliver i stereo. Det her setup, jeg har her, når jeg indspiller, det er mono, og så kan jeg lave det stereo der, så på den måde kan jeg også, ligesom hvis jeg komper nogle ting, eller hvis jeg gør et eller andet, så kommer delayet og rumklangen ikke til at blive påvirket af det. Normalt, hvis du indspiller noget, og du så indspiller det med rumklang, og bagefter putter noget komp på, så kommer det til at påvirke rumklangen på en nogle gange uheldig måde. Så det er derfor, jeg gør det. Alt det her, det skal jo have noget strøm, og strømforsyningen sidder her på undersiden, hvor det er fra
for en for Paul Choiks, en chocolate, eller chocolate hedder den, som kan give sindssygt meget strøm og kan ja, dække nærmest alle behov. Den ligger der også noget om på min blog, hvis du er interesseret i det, og kan læse meget mere om den. Og fra hele pedalbordet her, så går jeg over i min amp. Min amp er en Mesa Boogie. Den, jeg bruger nu, hedder Mark 5, og så er det en 25 watt, så den er ikke så kraftig. Og det er noget af det, som jeg er rigtig, rigtig glad for, ud over Mesa Boogies grundlyd, at de lyder rigtig, rigtig godt, det er, at de har mange af deres forstærkere har det, der hedder recording out. Det vil sige, at du slipper for at have en mikrofon stående foran højtaleren. Du kan sætte den. I det her tilfælde er det et XLR-kabel. Det er den nye generation af deres recording out. Så sætter man et XLR-kabel i over sit lydkort, og så i princippet kan jeg sidde og indspille med hovedtelefoner på. Der er faktisk også hovedtelefoner til udtag i, så hvis jeg bare skal sidde og øve, så kan jeg sætte hovedtelefoner direkte i den her. Den her amp er ligesom en variant af deres Mark 5, som er deres flagskib, hvis man kan sige sådan. Men den har to kanaler, en clean og en mere lead-agtig overdrive-kanal. Cleanen har den almindelige clean, og så har den sådan en fat clean, som er sådan lidt mere fyldig i det, og lidt mere defineret, lidt mere bund og top i den. Og så har den en crunch-rytmekanal også, og så deres lead-drive har sådan, eller lead-kanal har en Mark 2 og en Mark 4-type overdrive, og så det, der hedder, de kalder modern, som er vel sådan en rectifier-type overdrive. Derudover, så jeg har spillet Mesa Boogie i mange, mange år, og har haft en Mark 4, eller har den stadigvæk, som jeg er super glad for, og som også er recording out, og det samme med Triaxis'en, som jeg brugte meget dengang, mens jeg lavede tv, for den kunne programmere, så jeg kunne skifte mellem rigtig mange forskellige typer lyder rigtig hurtigt. Der var også recording out, og det er det, jeg har gjort de sidste mange, mange år, når jeg har lavet indspillinger til CD eller TV eller film eller noget som helst, så har jeg næsten altid taget recording out, og det synes jeg fungerer rigtig, rigtig godt. Det tror jeg var det. En lille gennemgang af alt her fra strengene til det kom ud af XLR-kablet ind på lydkortet, han har sagt, så optager jeg i det program, der hedder Logic. Det er også en stor diskussion, hvilke programmer man bruger. Jeg synes, Logic er super, super fedt og super, super nemt at gå til, og så kan det sindssygt meget. Men det er også en helt, helt, helt anden snak, som jeg kan snakke rigtig meget og længe om. Det må vi have til gode til en anden dag. Det var indtil videre lige sådan en gennemgang af, hvad er det, jeg bruger, og meget, meget, meget overfladisk. Hvorfor er det, jeg har valgt nogle af de her ting? Jeg har tænkt mig at gennemgå tingene mere detaljeret senere. Men hvis du har kommentarer eller nogle ting, som du ønsker at høre mere om, og hvorfor du vil høre om noget specielt her, så skriv det endelig til mig, fordi jeg læser det, og det er sjovt at lave noget, som man sidder der. Jeg ved, der er nogen, der sidder og gerne vil høre noget om. Ha' det helt fantastisk, og rigtig god dag. Okay, hej.